Jeg har for nogle få uger siden lavet en film om den sidste tid. Men jeg indså ret hurtigt, at den sidste tid er så omfattende et emne og så vigtigt et emne, at det er umuligt at give blot en lille glimt af de ting, der skal ske i den sidste tid. Derfor har jeg lavet endnu en film om den sidste tid. Men jeg vil godt pointere meget kraftigt, at det stadigvæk kun er et lille glimt af de rigtig mange, ofte meget uhyggelige ting, der skal ske i den sidste tid, at jeg stadigvæk kommer ind på. En af de første ting, som jeg gerne vil gøre opmærksom på, det er, at der er to meget afgørende profetier, som begge to vil få deres opfyldelse i den sidste tid. Og man kan godt sige, at begge dele har sådan meget mikroskopisk begyndt at få sin opfyldelse. Der er for det første en profeti her om, at det er en psykologisk kamp, og det er måske den værste af de to her. Den anden, det er om hungersnød. Der er jo kommet sult og hungersnød og mangel på drikkevand, og det vil blive meget forfærdeligt. Nu er det således, at det er ikke Afrika, der taler om her. Det er Europa, det er også Danmark, det er USA osv. Og jeg vil gerne, at vi lige ser Bibelen her, fordi det er Bibelen, vi hele tiden skal holde os til. Og det er Bibelens ord, der er det altafgørende for os her på Bibelskolen, og det håber jeg også, det er for dig. Den allerførste profeti, som jeg talte om, det var den her med de psykologiske ting. Ikke? Den kan vi læse om her i Efeserne, det 6. kapitel, vers 12. Her står der nemlig, at det er ikke en kamp imod kød og blod. Det vil sige, det er ikke en kamp, vi skal kæmpe mod personer, vi kan se, at vi kan tage og føle på, som vi kan tage os i agt for, når vi ser dem osv. Nej, det er en kamp, som der står her, mod myndigheder og magter i mod verdensherskere i dette mørke. Og så kommer det her, ondskabens åndemagter i himmelrummet. Den anden ting, som jeg vil nævne i den forbindelse, det var det, som jeg også viste dig her. Det var det om hungersnød og om drikkevand og sult osv. Her er tale om de to vidner. De har af Gud, Herren, den mægtige himlens og jordens skaber, fået magt til at lukke himlen, så der ikke falder regn. Og jeg ved ikke, om du overhovedet tør tænke på, hvordan situationen vil være her i Danmark, når det ikke har regnet i et halvt år, eller måske et helt år. Jeg ved ikke, om du tør tænke den tanke til ende. Hvordan vil det se ud med fødevarer her i Danmark, i Europa, når det ikke har regnet et helt år? Jamen, det er en realistisk mulighed. Det er ikke mig, der siger det. Det er Bibelen, der siger det. Disse to profetier, de vil resultere i en tredje profeti, også for sin opfyldelse. Og det er den profeti, som fortæller lidt om, hvor voldsomme, hvor store og hvor svære de to foregående profetier de vil være. For der skal der være en stor trængselstid, som ikke har været magen til fra verdens begyndelse og indtil nu, og heller aldrig vil komme. Tænk på, uanset hvor stor en trængsel, uanset hvor frygteligt det har været forskellige steder på jorden, så vil denne trængsel her med de psykologiske magter og med hungersnød, sult og tørst, det vil være den værste nogensinde i hele jordens historie. Nu er det således, at jeg for nogle år siden lavede en film på over 3 timer om det her med klimaet, med den tørke, der vil komme.
Jeg siger ikke en tørke, der måske kommer. Jeg siger heller ikke en tørke, der kan komme. Nej, fordi Bibelen er helt klar. Der er ikke nogen tvivl. Det er en tørke, der kommer. Det er, hvor himlen bliver lukket, så der ikke falder regn. Det har jeg så lavet en film om. Det vil sige, det er faktisk ikke en hel film, fordi jeg har delt den i 6 små afdelinger. Små kan du jo så sige, for du kan se, der er nogen, i hvert fald 2 af dem, der er på 50 minutter. Men altså, jeg har delt den op, fordi jeg synes, at over 3 timer, det var for lang en film. Derfor har jeg delt den op. Og på grund af, at jeg har lavet denne film, og du kan gå ind på den adresse her på Bibelskolen og på Klimaet, og der kan du gå ind og downloade hver enkelt af de 6 film her. Derfor så vil jeg ikke sige en hel masse mere om den her tørke, om det her med, at himlen vil blive lukket, så der ikke falder regn. Det er en film, som jeg vil meget kraftigt opfordre dig til at gå ind og se. Og så, ja, den anden ting, som jeg også har nævnt, og det er det, jeg vil hovedsageligt beskæftige mig med på den film her, det er den psykologiske kamp. Det vil måske være den værste. Det vil være en helt anden form for kamp, end den kamp for det daglige brød. Og derfor så er det det, som jeg vil koncentrere mig om på den her film her. Også fordi, at jeg, som jeg har nævnt, allerede har lavet en om, at himlen den bliver lukket, så der ikke falder regn. Satan han har forsøgt den ene gang efter den anden at få de kristne til at glemme, at den kamp, vi skal kæmpe i den allersidste tid, det er ikke en kamp mod kød og blod, det er ikke en kamp mod mennesker, det er en kamp mod åndemagter. Det er en kamp mod de forskellige ting, der findes i himmelrummet af ondskab og mørke osv. Jeg vil komme mange gange meget nærmere ind på de ting her lidt senere i filmen her. Alle, der vælger Jesus, på en eller anden måde bekender sig til at følge Jesus Kristus, vil komme i vanskeligheder. Og jo nærmere de kommer Kristus, Guds søn, jo sikre kan de være på, at det vil blive genstand for satans angreb. Enhver, der arbejder aktivt for Guds sag og forsøger at afsløre satans bedrag og forkynde Jesus for menneskerne, vil blive angrebet af djævlen og det nye Babylon. Der er ingen tvivl. Det vil blive en kamp uden lige imod onde åndemagter. Nu ser vi lige i første omgang lidt på, hvordan det ser ud her på jorden i dag. Det er jo synes jeg, en ret god ting at begynde med. Her står her i Romerne, det er Paulus, der har skrevet det, men det er Herren, der har inspireret Paulus til at skrive, som han gjorde. Han skriver om mennesker i dag, 2013. De kender Gud, men alligevel ærer og takker de ham ikke. Nej, vores tanker de er tomhed, de er blevet formørket i vores uforstandige hjerter. Men vi mener ellers, vi er så kloge og så dygtige, men i virkeligheden er vi meget uforstandige. Og derfor så har Gud prisgivet vores hjerter og begær, således at vi indbyrdes vanærer hinandens legemer. Og vi har udskiftet Guds sandhed med løgn, og vi dyrker og tjener skabningen i stedet for skaberen. Jeg synes, at det her det er nogle vers, du bør tage din bibel, og så bør du åbne din bibel til Romerne, det første kapitel, og så bør du læse de vers her, og tænk virkelig over, hvad det er, der står. Jeg kan sige til dig, min kære ven, at vi her på Bibelskolen, både Bibelskolen KOM, Bibelskolen ORG og på Klimaet, har vi gennem de sidste adskillige år lavet den ene film,
det ene studie efter det andet, for at du, hvis du ønsker det, har mulighed for at få kendskab til de ting her. Det er nogle oplysninger, som du bør have, før du forlader denne jord. Det er djævlen. Han ved, at hans tid er kort. Han ved, at der ikke var lang tid før Jesus Kristus kommer igen. Og derfor så har han travlt. Og derfor så er det hele jordens befolkning, han er rasende på. Han er omtalt i Bibelen som en drage, og det er derfor, jeg har et billede af dragen her, fordi djævlen han er en forfærdelig modstander. Der er kun en eneste måde, vi kan klare os på. For 40-45 år siden, der blev Bibelen studeret på en helt anden og meget grundigere måde, end den gør i dag. Man sammenlignede skrifter med skrifter, man talte om de forskellige ting med hinanden, og det var Guds hellige ånd, der hjalp os til at få den rigtige forståelse af de ting her. For 40-50 år siden, der benyttede djævlen og det nye Babylon sig af helt andre midler, som de gør i dag. Men alligevel, for 40-50 år siden, der var der også spiritisme, og der var troldmænd, der var besværgere, falske helbredere og mange andre. Men de arbejdede på en helt anden måde, end de gør i dag. Meditation, yoga og Scientology var også til stede for en 30-40 år siden. Men hvis man havde bare et rimeligt kendskab til den hellige skrift, til Bibelen, så kunne man gennemskue disse ting. Så kunne man ved hjælp af Bibelen, der kunne man så afgøre om disse ting, om de kom fra djævlen eller de kom fra Herren. Så noget som hvid magi, cold reading, sublime cat og brain reading, klarsyn og mange andre lignende ting, de er kommet ind senere. I stor udstrækning er det jo altså en variation af nogle af de ting, der har været i forvejen. Men alle disse ting er der ikke ret mange mennesker, der har kendskab til, og det er jo en af de ting, som djævlen og det nye Babylon har haft held til at få de kristne menigheder til at tage afstand fra at forkynde disse ting for menigheden. Man har ikke syntes, det var nødvendigt, man har ikke syntes, det var vigtigt, og derfor så er der ingen, der rigtig er klar over, hvad det er, at de står overfor. Og der er ikke rigtig nogen, der kan være på vagt over for det, fordi de aner ikke, hvad det er. Jeg har lavet flere film om alle de ting her. Og du kan gå ind på Bibelskolen, og der kan du se disse film. Og jeg mener, det er helt utrolig vigtigt, at du gør det. Der er så kommet en ny ting med ind i billedet, og det er det, der hedder et mikrochip. Jamen altså, det kender vi jo alle sammen fra både mobiltelefoner, og vi kender det fra iPad'er, og vi kender det fra computeren, og massevis af andre ting. Du har ret, men det er overhovedet ikke den form for mikrochip, jeg taler om. Den form for mikrochip, at jeg her tænker på, det er en form for mikrochip, som er blevet brugt de sidste 30, 40, 50 år. På det tidspunkt, der var de bare så store, at der kunne man ikke sprøjte dem ind ved hjælp af en kanyle ind i en person. Dengang, der var man nødt til at operere dem ind. I dag, der er de så små, at der kan man med lethed sprøjte dem ind, for eksempel sammen med en vaccination. De mikrochips, jeg taler om her, det er mikrochips, som har eksisteret i hvert fald i 25-30 år. Så det er ikke noget nyt, men det har været på forsøgsstadie. Det har været personer, som er blevet specielt udvalgt af det nye Babylon til at få sådan et mikrochip, og så har man forsøgt, hvor meget man kunne styre, ja, du hørte rigtigt, styre disse menneskers hjerne og tanker og hele deres opførsel. Du kan i nogle situationer, der kan du se på hunde og katte.
som har fået en sådan mikrochip indopereret. Således at de har det lige som en robot plæneklipper. De går ikke uden for det område, hvor at de nu må gå. Fordi hvis de kommer i nærheden af den ledning eller det kabel, der ligger rundt om det område, hvor de må være, så får de et elektrisk stød. Det er ikke et meget alvorligt, voldsomt stød, men de får en elektrisk stød, som gør, at de holder sig inden for det område. Nu er det således, at de ting her, dem har Bibelskolen advaret imod den ene gang efter den anden. Bibelen har også den ene gang det ene budskab efter det andet budskab. Jesus han har talt om det mange, mange gange. Disciplene og apostlene har også talt om det den ene gang efter den anden. Prøv en gang at gå ind og læs her i Åbenbaringen, det 18. kapitel, versene 1 til og med 5. Prøv også at gå ind på 1. Timotheus 4. kapitel og læs, hvad der står her. Der de lytter til vildfarende ånder og dæmoners lærdomme. Var der noget her til der ligesom blinkede et gult eller rødt lys? Var der ikke noget her, som du kan huske, jeg har sagt noget om for et lille øjeblik siden? Var det ikke noget med ånder og dæmoner? Jo, det var det. Det er en af de 2 profetier, som vil gå i opfyldelse her i den sidste tid. Falske apostler, troløse arbejdere, der giver sig ud for at tro på Jesus Kristus. Der giver sig ud for at være Kristi apostle. Men prøv en gang at lægge mærke til, hvad der så står her. Satan giver sig selv ud for at være en lysets engel. Nu ved jeg godt, at du så vil sige, ved du hvad Hans, alt det der, det behøver du slet ikke at fortælle os noget om, for jeg er på den sikre side. Jeg tror på Jesus, jeg tror på, at han er større og stærkere, og han kan klare alle de ting der, og jeg lever mit liv på en rimelig hæderlig måde, og jeg har ikke noget som helst at frygte, for jeg tror på Jesus Kristus, og jeg tror på Bibelen, så han vil hjælpe mig. Og han er mange gange stærkere end både djævlen og det nye Babylon. Du har 100% ret. Men du glemmer en meget, meget alvorlig ting. Det er, at alle, der har haft, og det har du, blandt andet nu med denne film her, men du har også haft det før, for du har haft mulighed for at gå ind på Bibelskolens hjemmeside og se om de ting her. Alle, der har haft en mulighed for at få kendskab til, hvordan djævlen og det nye Babylon arbejder, kan Jesus ikke hjælpe. Og det vil jeg gerne vise dig ud fra Bibelen af. Her i 2. Thessalonikerne, fordi du må ikke tro på mig. Nej, du skal tro på Bibelen, du skal tro på Jesus Kristus. Det er ham, du skal tage som din anfører, det er ham, du skal holde dig til. Prøv en gang at lægge mærke til, hvad der står her i 2. Thessalonikerne. Så står der her, der kom alt uretfærdighedens bedrag over for dem, der fortabes. Hvorfor gør der det? Fordi de ikke har taget imod kærligheden til sandheden, så de kunne blive frelst. Og så læg mærke til, at det er Herren, der sender vildfarelsen over dem, så de tror på løgn i stedet for på sandhed. Og hvorfor gør Herren så det? Jo, det gør han, fordi han den ene gang efter den anden har forsøgt at tale til dem på mange forskellige måder, for at de kunne vende om, for at de kunne komme til ham. Prøv en gang at se her, hvad der står her i Lukas det 13. kapitel. Kæmp for at komme igennem den snævre port, for jeg siger jer, mange skal stræbe efter at komme ind. Hvad står der så? Men de vil ikke kunne. Hvorfor kan de ikke det, når de kæmper? De er kristne, de har tilhørt menigheden hele deres liv, de er kommet i menigheden hver eneste uge, og de har gjort mange gode gerninger og så videre. Men de kan ikke komme ind. Hvorfor ikke? Vi får noget af svaret her i
lignelsen, Jesu lignelse om brudepigerne. De tåbelige sagde til dem, der havde ekstra olie med, lad os få noget af jeres olie, så vi kan få noget lys på vores lamper. Det, der er tale om her, det er Guds ord. Det er kendskab til Jesus Kristus. Det er kendskab til Guds ord. Til de sandheder, som der er i den hellige skrift. Så står der her, at de går hen for at købe. Og det der med, at de går hen for at købe, det betyder, at de studerer Guds ord. De tager fri fra arbejde. De bruger hele deres tid på at studere Guds ord. Fordi nu er de klar over, nu gælder det. Nu kan de ikke vente længere. I dag, der er man nærmest ligeglad med det. Det læste jeg også lige for et øjeblik siden. De kender Gud, men de ærer ikke Gud. Prøv en gang at lægge mærke til, hvad der så står her. Og der vil jeg gerne igen gøre opmærksom på, det er ikke mine ord, men det er Jesu Kristi ord. Jesus han svarer, han siger, sandelig siger jeg dig, jeg kender dig ikke. Hvordan tror du, det vil lyde i dine ører, når Jesus han siger til dig, jeg kender dig ikke? Du kunne godt acceptere, hvis det var en af dine venner, måske en af din familie, eller en anden en, der sagde til dig, jeg kender dig ikke. Jeg vil gerne, at du også tager din bibel nu. Måske skal du standse den film her et lille øjeblik, og så vil jeg bede dig om at åbne din bibel til Lukas det 13. kapitel, vers 24, og prøv en gang at læse, hvad der står. Når vi beder Gud om hjælp, for det kan vi jo gøre stadigvæk, men hvor lang tid, det kan jeg ikke sige dig, fordi det kan, den tid kan være slut når som helst. Men når vi i dag beder Gud om hjælp, så hører han vores bønner, og han hjælper os. Når vi studerer Guds ord, sammenligner skriftet med skriftet, så hjælper han os. Han sender Helligånden til at påvirke vores hjerner og vores tanker, og det er den måde, at Herren han hjælper os på. Han hjælper os til at åbne vores øjne, så vi kan se og forstå de ting her. Der er en ting, som rigtig mange glemmer. Vi tror nok på de ting, jeg lige har sagt her, om at når vi holder bøn, så beder vi om, at Jesus han vil hjælpe os. At vi må få Helligånden. Det beder vi om hver eneste uge i vores menigheder, om at Jesus han må være til stede og hjælpe og lede os. Ja. Har du nogensinde tænkt over, at nøjagtigt det samme gælder for djævlen? Hvis ikke vi følger Jesus Kristus, så er det djævlen, vi følger. Hvordan var det nu lige det lød det vers, jeg læste for ikke ret lang tid siden? Var det noget med, at han ikke kendte dig? Eller var det noget med, at vi nok kender Gud, men at vi ikke ærer ham? Når vi bruger sådan nogle ting som meditation, som rigtig mange kristne mener er en god ting at bruge, så er det i virkeligheden djævlen, det nye Babylon, at vi tjener. Og når vi ser nogle reklamer i fjernsynet, så er der mange gange, at nogle af de ting, jeg nævnte for lidt siden, Sublime Cat, Cold Reading og mange andre ting, som jeg også nævnte på det tidspunkt, Brain Reading og andre lignende ting. Når vi ser reklamer i fjernsyn, så bliver vores hjerner påvirket af disse ting. Det er ikke bare vores hjerne, men det er også alle andres hjerner. Og nu er det sådan, at det ikke er noget, vi skal sådan set tænke på i døgndrift. Men når vi ser sådan nogle ting her, så bør det alligevel få os til at tænke, hvordan vores hjerne bliver påvirket væk fra Jesus. Og derfor bør vi afholde os fra disse ting. Nu er det ikke bare de kristne, der er klar over, at vi lever i den sidste tid, men det er også mange andre.
Vi har set et ur nogle gange, som viser nogle få minutter i 12, og det er verdens, dem der lever i verden og af verden. Det er dem, der enten på en tv-station eller i en avis viser, at det er vi er meget tæt på denne jords afslutning. Mange tror på det, men næsten ingen reagerer og viser i deres liv, at de tror på det. I Amos 3. kapitel, vers 7, og det vil jeg anbefale dig at åbne din bibel og læse disse vers. Der står der om, at Herren han gør ingenting, uden at han først har åbenbart det for de personer, som virkelig tror på ham. Det er dem, jeg kalder de åndelige. Det er dem, som nu og i fremtiden åbner deres bibel og sammenligner skriftet med skriftet, og Herren viser sine tjenere, hvad der vil ske i fremtiden, og hvad der skal ske. Den alvidende ser ned igennem tiderne. Han har forudsagt, hvordan de forskellige riger, at de vil forgå. Han har set det hundredvis af år før det skete, og han har også set, hvordan det vil gå i den sidste tid. De personer, som ikke har olie på deres lamper, som ikke har studeret Bibelen, som de burde gøre, det har han også set. Og han har også set, at der er millioner af mennesker, som vil få denne besked: jeg kender dig ikke. Prøv en gang at tage din bibel, eller gør et notat om det på et stykke papir, og så læs det bagefter. Markus kapitel 4, versene 21 til og med 23. Lukas kapitel 8, versene 17 og 18. Jeg vil bede dig om at læse disse vers, fordi det er nogle vers, som virkelig fortæller nogle konkrete ting om de ting her. Den ene advarsel efter den anden er blevet udsendt. Men hvor mange har hørt dem? Ikke ret mange. De fleste de har ment, men vi tror på Gud, vi tror på Jesus, vi tror på det, der står i Bibelen, og vi lever et rimelig godt liv, så der er ingen fare på færde. Men der er faktisk ikke rigtig nogen, der er klar over, hvor smart og hvor snedig djævlen og det nye Babylon er. Det vil være meget, meget svært at afgøre, om det er det gode eller det dårlige. Det er i dag meget svært at afgøre, om det er sandhed eller løgn, hvis ikke du virkelig har et dybdegående kendskab til skriften. Hvis ikke du personligt har sammenlignet skriftet med skriftet, så kan du ikke vide, om det kan være. Jeg kan fortælle dig, at jeg for nogle tid siden hørte jeg en kristen sang på YouTube. Og det var en kristen sang, som jeg fik ind i hovedet, og den spiller næsten hele døgnet rundt for mig. Det er den svenske gruppe Samuelsens, som synger den. Og det de synger, det er: hvad hvis nu i morgen var den dag, hvor Jesus kom igen? Hvad så? Hvordan ville du så leve livet fra nu af og til i morgen? Kunne det ske? Kunne det ske, at Jesus han kom igen i morgen? Jamen, der er ingen af os, der kender dagen og timen. Det har Bibelen sagt helt klart og tydeligt. Der er ingen, der kender dagen og timen. Hverken englene eller sønnen, faderen alene. Der er hver eneste dag tusindvis af mennesker, som dør, uden at de havde forventet det. Der sker ulykker, der sker pludselig dødsfald og mange andre ting. For en del år siden blev jeg indlagt med fuld udrykning på Esbjerg sygehus, og jeg lå i koma i nogle dage, og da jeg var ved at vågne op, så kommer der en overlæge hen til mig og spørger mig om jeg er bange for at dø. Og det er også det, jeg gerne vil spørge dig om. Er du bange for at dø? For hvis du er det,
så er der noget galt. Så er der noget, der er ravruskende galt. Jeg behøvede ikke nogen betænkningstid. Jeg kunne svare overlægen med det samme. Nej, jeg er ikke bange for at dø. Jeg ønsker ikke at dø, men det er noget helt andet. Men jeg er ikke bange for at dø. Har du gjort dit regnskab op? Er du bange for at dø? Hvis du er, så vil du bruge dine kræfter og din tid på en forkert måde. Og det vil sige, at så bliver du aldrig nogensinde reddet til at dø. Du ved ikke, hvornår timeglasset er udløbet for dit vedkommende. Jeg ved det heller ikke for mit vedkommende. Det må du endelig ikke tro. Jeg troede, det var udløbet her for nogle år siden, da jeg blev med fuld udrykning på kørt til sygehuset. Det troede min kone og mine børn også. Men det var det ikke. Jeg fik lov til at leve lidt endnu. Våg derfor, for du ved ikke timen, da Herren han kommer. For hvis du vidste det, hvilken nattevægt tyven kom i, så vil du våge og forhindre, at der var nogen, der brød ind. Derfor skal du også være rede, når menneskesønnen kommer. Og hvornår kommer han? Han kommer i den time, du ikke venter det. Fangevogteren, han spurgte Paulus og Silas, hvad skal jeg gøre for at blive frelst? Paulus og Silas svarede, tro på Herren Jesus, så skal du og dit hus blive frelst. Det var jo en vidunderlig ting at få at vide. Der er rigtig mange mennesker, der bruger Johannes 3:16, for således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have et evigt liv. Der er rigtig mange, der bruger det vers for at fortælle, at vi har ikke noget at frygte, for Jesus han elsker os, Gud han elsker os, så vi bliver frelst. Det er en falsk lære. Bibelen kan ikke læses som en roman, fra første blad til sidste blad. Du er nødt til at gøre ligesom når du samler et puslespil. At du er nødt til at finde de forskellige brikker frem, de forskellige skriftsteder til det emne, du studerer. Og når du har gjort det, så kan du samle det, og så kan du se hele sammenhængen. Og det er du nødt til for at kunne forstå disse ting her. Jeg vil godt henvise til et enkelt vers her. Matthæus det 7. kapitel, versene 21-22. Jeg synes, du skal tage din bibel frem, for det er hele tiden Bibelen og Bibelen og Bibelen igen, at du skal holde dig til. Det er ikke, hvad jeg siger. Det er heller ikke, hvad din præst siger. Det er heller ikke, hvad dit trosamfund siger. Det kan godt være, at du har et godt trosamfund. Det kan også godt være, at du har en god præst. Det håber jeg, du har. Men det er Jesus Kristus, det er Bibelen, du skal holde dig til. Ikke enhver at tænke på, det er Jesus, der siger det. Det er ikke mig, der siger, Herre, Herre, skal komme ind. Det er ikke enhver, der siger, jeg tror på dig, Jesus, jeg tror på dig, Herre. Det er ikke dem, der kommer ind i himmeriget. Det er kun dem, der gør min himmelske fars vilje. Og hvem gør så det? Der er mange, der på en dag vil sige, Herre, Herre, Jesus, jeg kender dig. Jeg har kendt dig hele mit liv. Jeg er kommet i menigheden hver eneste uge, og jeg har tjent dig af hele mit hjerte. Jeg har endda uddrevet dæmoner i dit navn. Jeg har gjort mange mægtige gerninger i dit navn. Ja, hvad vil Jesus sige til denne gruppe her? Hvor er I dygtige, hvor er I gode, I skal have en af de højeste pladser i himmeriget. Tror du ikke, det er sådan, at Jesus han vil sige til den gruppe af mennesker her? Prøv en gang at læse, hvad Jesus han siger til dem. Det er igen ikke mine ord. Prøv en gang at lægge mærke til det vers 23, og her der har vi vers 21-22, og her får du vers 23. Der vil Jesus sige til dem, jeg har aldrig kendt dig. Bort fra mig, du som begår lovbrud. Hvad er det nu her for noget? Nu begynder Jesus lige pludselig at blande loven med ind i det. Jo, men det er jo fordi, at vi er nødt til at have loven med.
den universets grundlov. De 10 bud, som Herren har skrevet på de 2 stentavler med sine fingre. Det er universets grundlov, og det er den lov, der er henvist til her. Det er den lov, som Jesus han siger, du har brudt. Når du møder en helbreder, eller en anden person, som mener, at vedkommende er en god person. Jeg er ikke en god person, det må du endelig ikke tro. Jeg har en opgave her, som Herren har givet mig, men det er ikke fordi, jeg er værdig til denne opgave. Absolut ikke. Det er Herren, der må tale igennem mig, for jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forme ordene. Det er Herren, der styrer og leder det alt sammen her på Bibelskolen. Det er også Herren, der skal styre dig. Det er ham, der skal lede dig. Og det gælder også, når det gælder Guds lov. Her i Matthæus, det 25. kapitel, der kan vi læse om brudepigerne. Jeg har været lidt inde på brudepigerne før. Jeg vil gerne lige komme tilbage til brudepigerne igen. Hvordan at de går til købmanden. Det vil sige, at de går til præsten, de går til alle andre for at få at vide, hvordan skal vi forstå de ting her i Bibelen, hvordan skal vi studere Bibelen. Vi har haft en mulighed for det, ja, men du har ikke gjort det. Så sker der det, at så siger Jesus til disse mennesker, det er for sent. Du kan ikke studere Guds ord nu, du får ingenting ud af det. Du kan godt studere det, men du får ingenting ud af det. Jeg kender dig ikke. Jeg kan ikke hjælpe dig. Jeg kan ikke gøre noget for dig. En tro uden gerninger, en tro uden bibelstudie, hvor vi sammenligner skriftet med skriftet, er en død tro. Det er en tro, der er lige så død som et legeme uden åndedræt. Jeg vil meget opfordre dig til, at du ser denne film her igen og igen og igen. Jeg vil opfordre dig til, at du har noget papir ved siden af, hvor du kan gøre nogle notater på, og at du går ind med din bibel og ser på de skriftsteder, jeg har henvist dig til her. Jeg vil gerne sige til dig, hvis du har nogle ting, som du ønsker at fortælle os, hvis du har nogle spørgsmål, som du ønsker at stille os, så har du e-mailadressen her. Du er velkommen til at skrive til os og stille dine spørgsmål. Hvis du har kommentarer, er du også meget velkommen til at sende en e-mail til os. Jeg vil bede dig om, at du meget alvorligt overvejer den sidste tid. Husk på det, som jeg sagde til dig her i begyndelsen, om de 2 profetier her, om de åndelige ting, de spiritistiske ting, og så om tørken. Tørken har jeg lavet en film på over 3 timer om. Den kommer i Danmark, den kommer i Tyskland, den kommer over hele Europa. Det er ikke en tørke med hensyn til Afrika eller andre steder, det der er tale om her. Nej, det er en tørke for os, også her i Danmark. De åndelige ting, de spiritistiske og de psykologiske ting, som vi skal kæmpe imod, det bliver også overalt på jorden. Vi vil møde det, enten i den ene eller den anden form. Og det vil du også. Er du rede til det? Hvis ikke, så er det på høje tid, du tager din bibel og sammenligner skriftet med skriftet og ser, hvad den siger om disse ting.